en tidligere betjent. Jeg plejer at holde mig så god som muligt, men tiden har ændret sig. Det er ikke helt det samme længere at være en god strømmer. Det er nok også derfor, jeg lever i skyggerne og mister alt flaskerne. Men sådan er det nu, når man lever i byens lys, og ja, den lyse væske gør det jo kun til at flyde endnu mere sammen, hvordan man nu lever sit liv. Men man prøver. Livet er ikke altid det samme. Er man nu bare blevet en af de sjælløse sjæle, der vandrer gennem gaderne? Og man mister sig selv efterhånden. Hvor har nu gemt den lighter? Hallo? Natalie? Ja? Ja? Jeg gør det. Okay. Hej. Hun havde brug for mig. Pigen i billedet, pigen med det sølvblonde hår, min gamle flamme Natalie. Ja, hende mistede jeg så også hen ad vejen, men det var måske fordi jeg ikke ville ændre mig selv, men nu har hun brug for mig igen. Den mand, hun snakkede om, Don Jello, det er ikke bare hvilken som helst forbryder. Det er en, jeg har været efter i lang tid. Og jeg har bare aldrig fået fat på ham. Han har betalt alt politiet, og det kunne jeg simpelthen ikke gå med til. Men nu har jeg endelig chancen for det. Og jeg kan måske vende hende tilbage i processen. Han var en småskør kriminel, der fandt på det værste, og han tog ikke et nej for et nej. Han kunne ødelægge folks liv med bare knips. Og han var skør. Han havde ingen grænser. Han må stoppes. Han måtte stoppes. Og det er mig, der skulle gøre det. Det er mig, der gør det nu. Jeg kan gøre det. Men først må jeg besøge en af mine lokale stikkere, der kan åbne ædespalten. Det er ikke altså let. God aften, Louis. Jeg har igen brug for nogle informationer. Om hvad? Don Jello. Sidst jeg så ham, var han... Ja,
Han har altid været hurtig på tog, men heldigvis kender alle byens smutveje som min egen baglomme. Jeg sagde, jeg skulle have nogle oplysninger om Don Jello lige nu. Han er ved den gamle rasteplads ved Nordens Station. Han er i gang med at planlægge sin næste morgen. Det var bedre. Smut så med dig. Det er det, han holder til. Endelig er på vej mod din mand, som bliver nedlægget som en hund med hundegalskab. Endelig kan jeg gøre, hvad der burde være blevet gjort over alle de år. Men der går nok et stykke tid, og aftenen presser sig på. Så nu må jeg håbe, at det er rigtigt, hvad han har sagt. Nu tiden vil også være inde til, at det skal ske, men... Jeg håber, det passer det, min stikker har sagt til mig. Der er noget, der ikke føles helt rigtigt endnu. Men hvad er det? Du burde have vidst, du ikke skulle snakke med Natalie. Specielt ikke, fordi hun arbejder for mig. Sat op af kærlighed. Sat op af min pige, man elskede. Man burde have vidst det.